Hej folk, så filmer jeg igen Minecraft server. Jeg spiller på en game, der ikke har nogen dør i et hus. Læg. Læg igen. Jeg har ikke været en steak. Det var godt, at der ikke var der. Så derfor, det var ikke læg. Det var ikke læg. Det lægger nogle gange for mig. Nå, så skal vi en anden gang ude på den her. Nå, så jeg skulle ikke have smad. Ja, jeg skulle ikke have smad her. Nå, denne video spiller jeg sammen med endnu et venner, der hedder Control. Lave plurplader. Jeg skulle til at crafte en dør lige indtil I kom og så med på min YouTube-videoer. En dobbeltdør. Og jeg har en mus, der ikke er så god. Ja, jeg har lige fået en dør. Og mig og min ven her, I kan ikke høre min ven, han er ikke Skype. I kan ikke, mig og min ven her, vi filmer. Jeg tror han havde glemt, at man ikke fik glas, når man ikke fik, når man smadrede det. Men jeg har en hund. Støjpen. Kongen med støjpen. Ja, jeg havde fundet guld i mit tidligere hus. Det er det, vi har. Her er mange kopper vand. Jeg var der både. Hvorfor havde vi allerede 2 døre? Hvad er det? Nå, det er glas. Helt normalt glas. Vi har altså jack-o'-lantern. Det går, når denne hus jeg boede blev briefet. Jeg ved ikke, hvad den gamle laver. Jeg kigger lidt. Hvor er det læk. Hvad skal jeg bruge det til? Jeg kan ikke forstå, hvad jeg skal bruge det til. Ja. Sådan der. Det var godt. Hvad laver han? Hvad laver du her, Steve Man? Hvad laver du, Steve Man? Skal også være griffet et hus. Det her var ikke vores hus, så det er ikke vores idé, det her. Epic. Nå, han er gammel at bygge en piston hus. Det forklarer det hele. Hey dude. Hvorfor er det lige? Hey dude. Hey, jeg ikke kan tage. Jeg skal lige ned og se, hvad en af vores ven hedder. Hvad han laver. Jeg skal lige ned og se, hvad dude laver. Julecreeper. Er han gået? Nej, han er stadigvæk dernede og bygger. Det kan jeg se. Den laver. Men der står ikke til det der Minecraft. Velkommen til Minecraft. Hvorfor har han sat et stykke? Jeg kender ham godt. Han er ikke så god til Minecraft. Lapis lazuli. Spørgsmålstegn. Skal jeg se det igen. Hvad laver han? Skriv en kommentar. Og måske få en der ved på et eller andet tidspunkt. På grund af, at jeg ved, at jeg faktisk ikke er filmer. Det har han ikke fundet endnu. Do you like my wood, my okay wood? Okay, med det her spukket wood. Jeg har iron arrow. Måske, jeg ved godt, det er næsten lige at være vinter, men tidligere her i år, vil jeg lave en julekalender, yeah! Og jeg laver forberedt til det er derfor. Jeg har bare lyst til at drikke alt det der. Jeg kan godt lide den der Og grunden til, at jeg sidder og
Det er på grund af, at jeg spiser yoghurt. Jeg spiser altid noget, når jeg laver film, jeg ved ikke hvorfor. Og min lille søster Mathilde sidder og ser film. Jeg ser afsnit den her. Hund, du er ikke særlig klog. Du går ud over. Hund. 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 Der var du, din lille Laban. Han hedder Laban. Hej, jeg døber dig i faderens, sønnets og julemands navn. Laban. Og spørgsmålstegn. Laban. Og Oliver er joiner. Han kender jeg ikke. I cannot see him. Jeg ved mine. Jeg har en Iron BX på projektet. Stik. Laban! Laban! Jeg har vist et andet hus, jeg kan mine i. Tid til yoghurt. Det er en del af yoghurt. Hvor er du? Laban! Laban! Jeg har bare lyst til at drikke den. Hvor er den hund henne nu? Jeg tror, jeg filmer i 10 minutter. Jeg kan se, at det er allerede gået 7 minutter. Laban! Vi skal have den ude. Jeg tror ikke, der er nogen af dem her til dig i dag. Nej! Sit down. Laban. Slem hund. Du er en slem hund. Du er en slem hund. Du får lov til at få et strafslag. Sid der. Det er så dejligt, vi skal slæbe hende. Jeg elsker det. Så vi skal ud på eventyr med glas i hånden. Nej. Jeg skal ikke på nogle af de her inventories. Jo, den skal jeg bruge. Okay. Nå, så rykker bare alt. Ej, men jeg lægger det måske en lille smule. Måske ses vi et anden gang ude på et åbent hav. Jeg skal ud og kæmpe med min stegepind. Kom så, Laban. Jeg er ligeglad med dig alligevel. Kom så, Laban. Der! Nej, det er ikke. Jo, det var det. Kom så, Laban. Surprise! Ej, hvor er det lækker. Jeg nåede ikke at lave surprise på grund af nu. Han er irriterende. Han ved godt, hvad YouTube er bare ude. Så er en af mine venner Mads online på Skype, og så får han besked for ham. 2 videoer. Nå, det var her faktisk igen. Det var bare en af mine venner Mads, som lige skulle sende mig en besked på en server. Det gider ikke skrive i når jeg kan bare filme. Så jeg vil afslutte ordentligt. Og den afslutning er, I skal se mig uden Kongo. Hej folkens! Hej. Nu lægger det der. Hej folkens! Hej.